2021, da havde filmen Margrethe den Første premiere i de danske biografer, i øvrigt med Trine Dyrholm i hovedrollen. Samtidig der udkom der en, eller, blev der genudsendt en klassiker om Margrethe den Første, nemlig historikeren Vivian Ettings bog Margrethe den Første, en regent og hendes samtid. Den bog den blev udsendt første gang for 46 år siden og er siden udkommet i uh, fire udgaver. Den seneste er også, uh, også lettere revideret. Middelalderen var fyldt med løse rygter, så hvad ved vi i virkeligheden om uh, Margrethe den Første? Det er klart, at uh, Vivian Etting uh, er historiker, så hendes bog er primært baseret på uh, skriftlige kilder. Margrethe den første, hun levede fra 1353 til 1412. Hun var først formønder for sin søn, Olof den anden, som døde i en ung alder, allerede som teenager. Og senere, der var hun formønder for Erik af Pommern i en på 15 år. Men på de her 15 år, nåede hun vildt meget. Danmark og Norge var samlet, og ind under sin hat, der havde Margrethe den første også Slesvig, selvom hun dog kæmpede sine kampe med holstenerne, der hele tiden forsøgte at trænge ind i Slesvig. Ved indgåelsen af Kalmarunionen i 1397, der kom Sverige også med ind under folden, og der var Norden samlet som et stort rige, som Margrethe... Hun var uden sidestykke den mest magtfulde person i Norden i middelalderen. Ofte der er det billede, der er blevet tegnet af hende, lettere idealiseret, men vi ved i dag, at hun også virkelig var et øh, hårdt magtmenneske, men hun var virkelig en politisk begævelse. Margrethe den Første hun døde i 1412 på et skib i Flensborg Fjord, og det var just, mens det var lykkedes hende at øh, sætte de holstenske græver skakmat og øh, fortrænge dem længere sydpå og gøre ja, reelt Flensborg til hertugdømmens sletvis øh, reelle hovedstad. Vivian Etting, hun er nok den historiker, der kender øh, Margrethe den Første bedst. Så vil man virkelig ind under huden på Margrethe den Første, jamen så er det den her bog, man skal have ned fra boghylden.